synge ganske stille, langsomt rundt. I en lille Europa uden mål, bare med. Drive i timevis, kapper i stemmevis. Hvide skyer, store træer, silke tænde med blomster. Bare ligge stille hele dagen. Man skulle have en hule gemt et sted, ingen vil. Hen og gale bestandig, de er ligesom der stiger. Klokkeklæden fra fjerne kirkespir. Og en snor sig mellem var og bliver. Skovens puslespil, piger der vil, ikke vil, søde ringe om båden, gamle ord om fiske, pigers nat. Munden også immer hen var helt der og sig. Åen smiler i skægget, mens der rundt hånden stil. Bryllupsklang fra fjerne kirkespil.